Henter du en sæk til? Jeg hentede også den sidste. Okay, vil du hellere sortere kartofler? Slap af, Heidi. Jeg er på vej. Mira? Kan du godt se, om du kan finde noget sæt? Nej, så må du selv gå derned. Jeg gider ikke grave lort i en måned, bare fordi du har lyst til noget sukker. Okay. Så bare glem det. Kommer fra byen. Tror I stadig på, at der kommer nogen og redder jer? Mia, er du stukket af? Mia, hvor fuck er du? Mira? Mira? Mira, kom så, vågn op. Mira, hallo. Mira.